Der var kun to ting, der kunne få Peter til at tage et bad. Bobler og springfyr. Den mest ærefrygtindgydende legetøjsfrø og den bedste til at lave bobler, Peter nogensinde har mødt. Et bad vil ikke være et bad uden ham. Jeg kan vide, hvad den hører til. Peter? Jeg fandt din forsvundne båd. I fryseren. Ved du hvad, Peter? Hvis du passede lidt bedre på dit legetøj, så ville du ikke miste så meget af det. Er du ved at være klar til at tage i parken? Hey, er du ikke glad for, at vi fandt din båd, Peter? Peter? Charlie ville også lege mudderet. Du, Peter! Hvad siger du til, at vi tager hjem og får noget at spise? Måske skulle du prøve at vaske dig lidt, før vi går. Vi kan blive her hele dagen på den måde. Du kan vaske dig derhjemme, Peter. Okay, Peter. Maden er klar. Peter, du skal vaskes, før vi kan spise. Skynd dig at tage et bad. Jeg venter. Der var kun to ting, der kunne få Peter til at tage et bad. Bobler og hans... Og... springfyr. Peter undrede sig over, hvor han kunne være. Peter? Peter, hvorfor tager det så lang tid? Du kan ordne dit værelse senere, når du selv er blevet vasket og når vi har spist frokost. Hop i. Nå, sådan. Du vil søsætte som et nyt skib, hæ? Huh? Okay så, nu sker det. Ned i vandet. Du kilder mig. Hør nu, jeg ved godt, at du har taget et bad her til morgen, men du er så mudret, Peter. Hey, prøv at se alle de sjove bobler. Se. Peter ville ikke tage et bad uden springfyr. Han måtte være her et eller andet sted. Peter? Og han ville ikke indrømme, at han havde mistet endnu et stykke legetøj. Han måtte være her et sted. Peter! Peter! Peter, er det ikke på tid, du går i bad? Vil du så tage bad i aften? Du ved det ikke. I morgen? Nogensinde?
Jamen, jeg kan jo ikke have en mudret abe til at grise lejligheden. Okay, Peter, bare glem, at du skulle gå i bad. Hvad med, at vi i stedet vasker din lastbil? Du har ikke noget imod, at jeg vasker min bil, mens du vasker din lastbil, har du? Peter elskede at lave bobler hvor som helst. Han behøvede ikke et badekar. En spand vand og lidt sæbe virkede fint. De var så lyse og skinnende og fyldt med luft. Men boblerne mindede ham om springfyr. Sådan. Helt ren. Godt arbejde. Hej, venner. Du er vel nok flot, Peter. Tja, eller halvdelen af dig i hvert fald. Jeg gætter på, at nogen skal have et halvt bad. Forhåbentlig, men Peter vil ikke gå i bad længere. Jeg forstår det ikke. Måske føler Peter, han er for gammel til at bade. Selvfølgelig, det er da det. Min lille abe er ved at blive stor. Nu ved jeg lige, hvad jeg skal gøre. Kom så, Peter, vi skal indenfor. Tak, professor Wismann. Det er et geni. Ja. Nu har jeg forstået dit problem med at bade, Peter. Og jeg er enig. Nu er du stor nok til at tage brusebad. Tænd for vandet, Peter, og se, hvad der sker. Peter. Okay. Vække i badekar. Vække i bruser. Jeg har brug for en god tur, hvor jeg for en stund ikke tænker på nogen problemer. Men nogle gange er det sværere, end man skulle tro, ikke at tænke på noget. Bobler. Måske var springfyr på en eller anden måde tæt på. Hej, Betsy. Hej, Steve. Hej så. Betsy var god til at lave bobler, men hun var ingen plastikfrø. Hej, Peter. Vi vasker hunden for at tjene penge. Vil du hjælpe? Ja, Peter, giv min hånd. Der er noget sæbe og noget vand og nogle bobler og sæbe. Dejligt. Peter kan hjælpe med at lave bobler, som skal tiltrække beskidte kunder. Peter fandt ud af, at bobletrekanten var i stykker. Men en boblefirkant ville sikkert kunne klare det lige så godt. De snød også mig den første gang, jeg prøvede dem. Det er lige meget, hvilken form boblelaveren har. Boblerne bliver altid runde. At lave så mange bobler fik Peter til at savne springfyr endnu mere. Charlie, du er mere mudder end hunden. Hey Peter, vil du hjælpe mig? Vil du vaske Charlies bold? Nu skal du ikke være bange for at få noget af det der rene vand på dig. Selvfølgelig. Parken.
Mudderet. Charlie. Åh, nej, nej, nej. Du bliver bare mere beskidt. Nej, er Peter ikke så hurtig? Ja. Okay. Vi ses derhjemme. Du var hurtigst hjemme. Hvorfor løb vi egentlig? Peter, du er gået i bad? Okay så, nyd det. Jeg kan vide, hvad alt det handlede om. Et bad ville bare ikke være et bad uden bobler og springfyr. Her lå al den friske sne og ventede på at blive leget i. Men det var alt for dybt for Peter. Hej, Peter! En storbydreng som dig har nok aldrig set et par ski før. Det er den sjoveste måde at komme gennem den dybe sne på. Jeg har et par gamle ski, som du må få. Vil du med? Det her var sjovt. Og Peter klarede det at stå på ski. Ja, som en abe på ski. Tror du, du kan klare den store bakke? Med ski på kunne Peter klare alle steder, der var sne. Eller det troede han da. Du kan ikke bare køre lige på op ad sådan en stejl bakke, Peter. Du må køre i zigzag op. Når du stopper, skal du dreje din ski sådan her, så du ikke glider ned igen. Ja, sådan der. Ja, det er flot, Peter. Sådan skal det gøres. Peter havde en fantastisk udsigt heropfra. Han kunne se huse og gårde. Og der var hans hus. Og så kom han i tanke om, at han hellere måtte skynde sig hjem nu, fordi manden var ved at være færdig med kakaoen. Og ingen kan jo modstå en kop kakao, der siger, drik mig nu. Ikke engang manden med den gule hat. Hvad i alverden er det? Jeg tror lige, jeg ser efter. Vent her. Det her var ikke godt. Han kom endnu længere væk hjemmefra. Kun ned ad bakke herfra. Han regnede med at være hjemme i løbet af få sekunder. Der måtte være en måde at få fat i den ski. Men selvfølgelig var én ski bedre end ingen ski. Det var fantastisk!
Nej. Ej. Peter kunne på ingen måde gå hjem gennem den dybe sne uden ski på. Jeg tror godt, han kan lide vores snesko. Jeg tror, han vil låne vores snesko til at komme hen til det hus. Ja, han bor der sikkert. Jeg giver ham mine. Hvordan kommer du så hjem? Du kan ikke gå gennem sneen uden dem. Lad os trække ham på vores slæde. Det kan vi ikke. Vi er allerede sent på den, og mor bliver bekymret. Jamen, vi kan da ikke bare efterlade ham. Hvad med, at vi selv kommer hjem først, og så giver vi aben dine snesko? Vi bor på den anden side af bakken. Stig ombord! Der er den underlige lyd igen. Det er sikkert bare nogle børn som os, der kælker en bakke eller to herfra. På pladserne! Klar, barn! Kør! Vi skulle da have givet aben sneskoene op på toppen af bakken. Nu skal han jo gå hele vejen op igen. Jeg kan da ikke tænke på det hele, og det havde altså været lidt bedre, hvis du havde sagt det op på toppen. Undskyld, abe. Vi ses. Farvel, abe. Peter blev først klar over, hvor meget han frøs og hvor træt han var, da han igen skulle kravle op på toppen af bakken. Det eneste, der holdt ham gående, var tanken om en kop varm kakao. Nu kunne Peter se, hvad det var, der lavede den lyd. En kold, vildfaren gris. Peter var næsten nået op på toppen, og grisen var helt derovre. Han vidste ikke engang, om han kunne hjælpe den. Vi kan ikke bare efterlade ham. Peter tænkte på, hvordan en gris kunne fare vild helt herop. Og endnu vigtigere. Hvordan han skulle få den ned. Det, de havde brug for, var en slæde. Jeg kan genkende de grønt overalt. Det er lille Mike. Han slap ud i går, inden det begyndte at sne. Han har ikke engang set sne før. Så det må have været helt mystisk for ham. Tak, Peter. Jeg kunne ikke forstå, hvad det var, der tog så lang tid. Der står en kop varm kakao til dig derinde og venter på dig. Vi ses senere. Okay, pas på dig selv. Stå på ski, kælke, bringe en gris hjem og så kakao.
Det var en helt perfekt dag at være ab. Har du før lavet en overraskelsesfest for herr Quint? Ja, det er den eneste måde at holde fest for ham på. Er det fordi, I har så stor en familie? Lige nøjagtigt. Jeg holder øje med herr Quints båd. Jeg kan ikke se ham. Åh, det behøver du ikke nu, Bill. Der går mindst 2 timer, før han er tilbage. Så, Peter, det er ikke min fødselsdag. Det er ikke mig, der skal overraskes. Han er tidligt hjemme. Åh, hvad skal vi gøre? Åh, tag ham med hjem til dig, og lad ham blive der, indtil festen starter. Ikke endnu, Peter. Goddag, goddag, undervinger. Du har vist sprunget læk. Det var ikke så godt, hva'? Ja, det er ikke så slemt den der. Jeg fik set en del af floden, som jeg ikke har set før. Bunden. Nå, jeg må hellere få skiftet mine våde sokker. Nej. Jeg mener, kom med hjem til os. Vi vil grave en fiskedam og har brug for en ekspert til fiskene. Okay, men lad mig lige få noget tørt tøj på først. Her, tørt tøj. Hjælp ham nu. Okay, mor, hvis du siger det. Quinter kan ikke modstå fiskesnacks. Måske vil de blive nyttige. Okay, farvel. Ha' det sjovt. Så Peter og manden med den gule hat holdt herr Quint beskæftiget med en masse spørgsmål. Tja, hvis I laver dammen så stor, kan I have alle slags fisk. Da Peter skulle til at spørge om, hvor mange hvaler han kunne have, dukkede herr Quints bror Flint Quint op. Hej. Peter, det er herr Quints bror, stationsforstanderen. Hej, så Clint. Tillykke med fødselsdagen. Hej, så Flint. Tillykke med fødselsdagen. Vidste du ikke, at de var født sammen? Så Flint må heller ikke vide noget om festen, okay? Quinterne var tvillinger, og det betød, at Peter nu havde 2 at råbe tillykke til. Det kunne ikke være bedre. Din kone sagde, at jeg havde brug for hjælp, så jeg skyndte mig herover. Det her handler om fisk, ikke om tog, så du kan godt lade det anker. Lad os mødes hjemme hos mig. Nej, det går ikke. Vi vil vide, om et tog kan køre rundt om den nye fiskedam, vi vil have. Jeg er tilbage om lidt. Hallo? Det er fru Quint. Katastrofe! Bærens bil er brudt sammen, så de kan ikke komme med fødselsdagskagen. Bare rolig, jeg kan godt hente den. Tusind tak. Det er hos herr Piscatos bæreri over på Franklins Plads. Du kan ikke lægge skinner hen over dammen. Det vil skræmme fiskene. Tja, så må det blive en tunnel. Venner, vil I passe abe for mig, mens jeg lige kører et ærne? Selvfølgelig, så finder vi en løsning på dammen, mens du er væk. Peter, det er dit job at sørge for, at de bliver her, så overraskelsen ikke bliver ødelagt, okay? Peter vidste, at det ville blive let, for brødrene ville sikkert skændes om dammen de næste mange timer. Ja, så fik vi regnet den ud. Den perfekte løsning for dam og tog. Så nu vil vi passe dig i mit hus, hvor vi kan tegne nogle planer. Peter skulle sørge for, at kvinderne blev i haven. Det var vigtigt. Overraskelsen. Fiskesnacks! Vi kunne spise fiskesnacks her, og derefter gå hjem til mig. Det er en god idé. At spise så mange snacks ville opholde kvinderne i lang tid. På en måde så det ikke retfærdigt ud. Fiskefodret kan komme med toget klokken 10 og klokken 3.
Det ser dejligt ud. Min brors krone foreslog, at jeg tog herover for at tilbyde min hjælp. Hej, Clint. Tillykke med dagen. Hej, Flint. Tillykke med dagen. Hej, Wind. Tillykke med dagen. Hvis du ikke det, Peter. Vi tre kvinder er født på samme tid. Selvfølgelig er jeg den ældste. Med 2 minutter. Kvinderne var trillinger. Nu havde Peter 3 personer at råbe tillykke til. Endnu bedre. Fiskesnacks. Træk lige snøren ind. Vi var her først. Peter havde brug for endnu en tallerken for at kunne holde på hele 3 kvinder. Udmærket, men hvor er politibåden? Hey, jeg har noget juice derhjemme, som vil passe rigtig godt til de fiskesnacks. Lad os spise hjemme hos mig. Peter! Tja, det er den samme slags juice. Okay, vi bliver her, og så spiser vi fiskesnacks med det samme. Fiskesnacks! Peter måtte indrømme, at han ikke havde mere juice. Tillykke med dagen, drenge! Tillykke med fødselsdagen! Peter, det er vores søster sprintkvind, banemesteren. Hun har vundet 3 olympiske guldmedaljer. Sluder og brøvl, det er længe siden. Tæl dem! 3. Quinterne var 4 længere. Nu havde Peter 4 personer råbt tillykke til. Det var endnu bedre. Nå, jeg har hørt, at jeg har brug for hjælp til en løbebane rundt om dammen. Er det fiskesnacks? Men før han overhovedet prøvede at dele 12 fiskesnacks på 5 tallerkener, dukkede endnu en kvind op. Flint, Clint, Wind, Sprint. Tillykke med dagen. Tillykke med fødselsdagen. Peter, mød vores søster Mintkvint. Hun trykker penge for staten. Vil I have en prøve af mit nyeste arbejde? Nå, jeg hører, I har brug for hjælp til at finde ud af, hvad en dam koster. Fem? Ja, det er sandt. Vi er her alle. Vi er 5 længere. Jeg kan vide, hvad den hører til. Peter? Jeg fandt din forsvundne båd. I fryseren. Ved du hvad, Peter? Hvis du passede lidt bedre på dit legetøj, så ville du ikke miste så meget af det. Er du ved at være klar til at tage pakken? Hey, er du ikke glad for, at vi fandt din båd, Peter? Peter? Yeah.
Charlie ville også lege mudderet. Du, Peter! Hvad siger du til, at vi tager hjem og får noget at spise? Måske skulle du prøve at vaske dig lidt, før vi går. Vi kan blive her hele dagen på den måde. Du kan vaske dig derhjemme, Peter. Okay, Peter. Maden er klar. Peter, du skal vaskes, før vi kan spise. Skynd dig at tage et bad. Jeg venter. Der var kun to ting, der kunne få Peter til at tage et bad. Bobler og hans... Og... springfyr. Peter undrede sig over, hvor han kunne være. Peter? Peter, hvorfor tager det så lang tid? Du kan ordne dit værelse senere, når du selv er blevet vasket og når vi har spist frokost. Hop i. Nå, sådan. Du vil søsætte som et nyt skib, hæ? Huh? Okay, så. Nu sker det. Ned i vandet. Du kilder mig. Hør nu, jeg ved godt, at du har taget bad her til morgen, men du er så mudret, Peter. Hey, prøv at se alle de sjove bobler. Se. Peter ville ikke tage et bad uden springfyr. Han måtte være her et eller andet sted. Peter? Og han ville ikke indrømme, at han havde mistet endnu et stykke legetøj. Han måtte være her et sted. Peter! Peter! Peter, er det ikke på tid, du går i bad? Vil du så tage bad i aften? Du ved det ikke. I morgen? Nogensinde? Oh, jamen, jeg kan jo ikke have en mudret abe til at grise lejligheden. Okay, Peter, bare glem, at du skulle gå i bad. Hvad med, at vi i stedet vasker din lastbil? Du har ikke noget imod, at jeg vasker min bil, mens du vasker din lastbil, har du? Peter elskede at lave bobler hvor som helst. Han behøvede ikke et badekar. En spand vand og lidt tæppe virkede fint. De var så lyse og skinnende og fyldt med luft. Men boblerne mindede ham om springfyr. Sådan. Helt ren. Godt arbejde. Hej, venner. Du er vel nok flot, Peter. Tja, eller halvdelen af dig i hvert fald. Jeg gætter på, at nogen skal have et halvt bad. Forhåbentlig, men Peter vil ikke gå i bad længere. Jeg forstår det ikke. Måske føler Peter, han er for gammel til at bade. Selvfølgelig, det er da det. Min lille abe er ved at blive stor. Nu ved jeg lige, hvad jeg skal gøre. Kom så, Peter, vi skal indenfor. Tak, professor Wismann.
De er geni. Tja, ja. Nu har jeg forstået dit problem med at bade, Peter. Og jeg er enig. Nu er du stor nok til at tage brusebad. Tænd for vandet, Peter, og se, hvad der sker. Peter. Peter. Okay. Vække i badekar. Vække i bruser. Jeg har brug for en god tur, hvor jeg for en stund ikke tænker på nogen problemer. Men nogle gange er det sværere, end man skulle tro, ikke at tænke på noget. Bobler. Måske var springfyr på en eller anden måde tæt på. Hej, Betsy. Hej, Steve. Hej så. Betsy var god til at lave bobler, men hun var ingen plastikfrø. Hej, Peter. Vi vasker hunden for at tjene penge. Vil du hjælpe? Ja, Peter. Giv min hånd. Der er noget sæbe og noget vand og nogle bobler og sæbe. Dejligt. Peter kan hjælpe med at lave bobler, som skal tiltrække beskidte kunder. Peter fandt ud af, at bobletrækanten var i stykker. Men en boblefirkant ville sikkert kunne klare det lige så godt. De snød også mig den første gang, jeg prøvede dem. Det er lige meget, hvilken form boblelaveren har. Boblerne bliver altid runde. At lave så mange bobler fik Peter til at savne springfyr endnu mere. Charlie, du er mere mudder end hunden. Hey Peter, vil du hjælpe mig? Vil du vaske Charlies bold? Nu skal du ikke være bange for at få noget af det der rene vand på dig. Selvfølgelig. Parken. Mudderet. Charlie. Nej, du bliver bare mere beskidt. Nej, er Peter ikke så hurtig? Ja. Okay, vi ses derhjemme. Du var hurtigst hjemme. Hvorfor løb vi egentlig? Peter, du er gået i bad. Okay så, nyd det. Jeg kan vide, hvad alt det handlede om. Et bad ville bare ikke være et bad uden bobler og springfyr. Beklager, Peter, men jeg kan jo ikke købe alt det legetøj, du ser. Vær nu en god lille abe! Hvis ikke manden med den gule hat kunne købe det, så måtte Peter jo selv købe det. Han skulle bare have sig et job, så han selv kunne tjene penge.
Men herr Glas havde ikke brug for en vinduespusser i dag. Og herr Pascatti havde ikke brug for en opvasker. Det var en af de dage, hvor ingen havde brug for en abes hjælp. Den nye sommerudstilling vil virkelig tiltrække kunderne, far. Palmen her, boldene på væggene og Hawaii-pynt over det hele. Det kan jeg godt lide. Godt arbejde, søn. Det vil tage mig et par timer at hente det hele. Vi sætter det op, når jeg er tilbage. Jeg kunne godt bruge to hænder mere, mens du er væk. Tå, hvis du havde to hænder mere, så ville du være ligesom Peter. Bare at du kunne få en ansat med fire hænder. En ansat med fire hænder? Her var en, der virkelig havde brug for en abe. Købmanden ville blive så glad for hjælp fra en abe, at Peter sikkert ville tjene nok til ovnen på en dag. Hey, arbejder du her? Perfekt. Jeg skal vælge bananer. Kan du hjælpe mig? De skal være ekstra søde. Jeg er ved at bage en banantærte til min mor. Peter kendte en god måde at finde de sødeste bananer på. De her bananer hørte til under disken, ikke på hylden. Hvad med den klase bag dig? Ikke bananerne foran dig, dem bagved. Prøv dem bag dem. Jeg har aldrig før fået så god service i en forretning. Nogen forstår bare ikke, at man er nødt til at tage en chance, når man køber frugt. God medhjælper. Jeg siger til alle mine venner, at de skal handle her. Tak skal du have. Jeg står her foran fryseren og fortæller dig, at der ikke er flere kiwi-ispinde. Hvad så med vindrueis? Kan du give mig nogle vindrueis, de ligger i fryseren? Kan du ikke lide vindrueis? Hvad så med citronis? Kan du tage noget citronis til mig i stedet for? Citronisene ligger over vindrueisene. Kan du heller ikke lide citronis? Nu er der snart ikke flere is at vælge imellem. Kirsebæris? Okay. Kan du tage kirsebærisen i stedet for? De ligger oven på lemonisene. Tak, du en skat. Mor, må jeg bede om noget frossen yoghurt? Nej, søde. Frossen abe så? Nej, søde. Vi spiser ikke slik, husker du nok. Peter synes, det var tid til at finde kunder, der havde brug for hjælp. Wow! Det er godt nok nogle usædvanlige sløve kunder i dag. Hå? En perfekt pyramide. Det ser ud til, at jeg klarer det ganske godt uden hjælp. Kan du hjælpe mig igen? Jeg vil have den største pakke, men jeg vil ikke ødelægge opstillingen. Nej,
bakken under den. Nej, pakken under den. Nej, pakken under den. Tusind tak. Det er en sjov usædvanlig forretning, det her. Peter var lykkelig over, at forretningen ikke solgte mursten. Den dame så ud, som om hun havde brug for hjælp fra en abe. Måske var min pyramide ikke så god alligevel. Hvad har du der? Det er en tegning af vores nye vinduesudstilling. Der skal være tre farvestrålende bolde og andre sjove ting. Det glæder jeg mig til at se. Også jeg. Men jeg kan ikke sætte den op, før min søn kommer tilbage. Jeg må hellere gemme tegningen et sikkert sted. Hvad? Den var her jo for lidt siden. Købmanden behøvede ikke vente på, at hans søn kom hjem. Peter ville gøre det for ham. Først ville han finde et træ. Han fandt et bag kasserne. Farvestrålende bolde. Og oven på boldene fandt han en sjov guirlande. Altså, den tegning kan da ikke bare forsvinde. Jeg er vild med den her forretning. Jeg måtte bare lige tilbage og ønske glædelig jul. Hvad? Hey, glædelig jul! Hvad? Hvorfor ønsker Alma pludselig glædelig jul? Dit vindue! Sikke en god idé! Hvad? Hej, Peter, ja. Uanset hvor meget du betaler den abe, så har han fortjent det dobbelte. Jeg har aldrig fået så god service. Heller ikke jeg. Har du arbejdet her hele dagen? Hjulpet kunder? Og det her? Hej, far. Den gode idé, du fik til vinduet, tiltrækker virkelig kunderne. Forretningen er helt fyldt. Ja, det er det. Jeg tror, hvis det er det første juleudsalg, vi har haft i juli måned, lavet af månedens medarbejder Peter. Kan vi så komme væk fra det her vindue? Det er juli, og jeg smelter. Jeg ved det. Købmanden fortalte mig alt om dit arbejde. Jeg er meget stolt af dig, Peter. Fortsæt du bare det gode arbejde, så kan du købe ovnen selv. Men jeg har købt en lille ting, så du kan klare dig indtil da. Den her glasur er skøn. Mm. Peter, jeg er blevet lidt træt. Hej. Leg du lidt, mens jeg laver varm kakao? Jeg tror lige, vi er nok tilbage til to kopper. Først lege i sneen, og så slutte af med en dejlig varm kop kakao. Det vil blive en perfekt dag.
Her lå al den friske sne og ventede på at blive leget i. Men det var alt for dybt for Peter. Hej, Peter! En storbedreng som dig har nok aldrig set et par ski før. Det er den sjoveste måde at komme gennem den dybe sne på. Jeg har et par gamle ski, som du må få. Vil du med? Det her var sjovt, og Peter klarede det at stå på ski. Ja, som en abe på ski. Tror du kan klare den store bakke? Med ski på kunne Peter klare alle steder, der var sne. Eller det troede han da. Du kan ikke bare køre lige på op ad sådan en stejl bakke, Peter. Du må køre i zigzag op. Når du stopper, skal du dreje din ski sådan her, så du ikke glider ned igen. Ja, sådan der. Ja, det er flot, Peter. Sådan skal det gøres. Peter havde en fantastisk udsigt heropfra. Han kunne se huse og gårde. Og der var hans hus. Og så kom han i tanke om, at han hellere måtte skynde sig hjem nu, fordi manden var ved at være færdig med kakaoen. Og ingen kan jo modstå en kop kakao, der siger, drik mig nu. Ikke engang manden med den gule hat. Hvad i alverden er det? Jeg tror lige, jeg ser efter. Vent her. Det her var ikke godt. Han kom endnu længere væk hjemmefra. Kun ned ad bakke herfra. Han regnede med at være hjemme i løbet af få sekunder. Der måtte være en måde at få fat i den ski. Men selvfølgelig var én ski bedre end ingen ski. Det var fantastisk! Peter kunne på ingen måde gå hjem gennem den dybe sne uden ski på. Jeg tror godt, han kan lide vores snesko. Jeg tror, han vil låne vores snesko til at komme hen til det hus. Ja, han bor der sikkert. Jeg giver ham mine. Hvordan kommer du så hjem? Du kan ikke gå gennem sneen uden dem. Lad os trække ham på vores slæde. Det kan vi ikke. Vi er allerede sent på den, og mor bliver bekymret. Jamen, vi kan ikke bare efterlade ham. Hvad med, at vi selv kommer hjem først, og så giver vi aben dine snesko? Vi bor på den anden side af bakken. Stig om bord. Der er den underlige lyd igen. Det er sikkert bare nogle børn som os, der kælker en bakke eller to herfra. På pladserne. Klar, barn.
Vi skulle da have givet aben sneskoene op på toppen af bakken. Nu skal han jo gå hele vejen op igen. Jeg kan da ikke tænke på det hele, og det havde altså været lidt bedre, hvis du havde sagt det op på toppen. Undskyld, abe. Vi ses. Farvel, abe. Peter blev først klar over, hvor meget han frøs og hvor træt han var, da han igen skulle kravle op på toppen af bakken. Det eneste, der holdt ham gående, var tanken om en kop varm kakao. Nu kunne Peter se, hvad det var, der lavede den lyd. En kold, vildfaren gris. Peter var næsten nået op på toppen, og grisen var helt derovre. Han vidste ikke engang, om han kunne hjælpe den. Vi kan ikke bare efterlade ham. Peter tænkte på, hvordan en gris kunne fare vild helt herop. Og endnu vigtigere, hvordan han skulle få den ned. Det, de havde brug for, var en slæde. Jeg kan genkende de grønt overalt. Det er lille Mike. Han slap ud i går, inden det begyndte at sne. Han har ikke engang set sne før. Så det må have været helt mystisk for ham. Tak, Peter. Jeg kunne ikke forstå, hvad det var, der tog så lang tid. Der står en kop varm kakao til dig derinde og venter på dig. Vi ses senere. Okay, pas på dig selv. Stå på ski, kælke, bringe en gris hjem, og så kakao. Det var en helt perfekt dag at være abe.